Godt, men Roskilde bedst lige damer i velur og klap og farverig fest. 7. år i træk, vi med bajer og bræk, og nu er vi på den igen, og teltet er vores kære ven. For Roskilde er vores kærlighed, vores første og vores største i medgang og modgang med pavillon og øber. Men når det er dagen, der på, kommer damerne op og stå, tømmer kvinderne af vinderne med ekspertise i service. Med paraden i gaden, pas på balladen. Så vi går i samme trop og pifter skrættes vandet op. Og vi hvad der fungerer, skruer replikker, mobiliserer, skraldet får et nyt liv. Skide effektivt, vi er silly bang, når vi går med skraldesæk. Jeg skyder os, så er du væsentligt ud af væk. Og vi er kæmpe fans af det der grøn energi. Alternativ tilgang, for vi er klimavenlige. Så vi fylder vores varm, og makraldåsen er tom. For den enorme skylder, og se hvordan vi tryller. Vi vokser og spiger på grund af innovative piger. For vi føler, vi skylder til mor og jord, som vi jo hylder. Og vi ryster på hovedet, når andre glemmer vores kode. Aluminium kan mere end minimum. Selvom man kalder mig, må du rigtig dumt. Så lyder den ud, når den er tom, for verden er ikke alligevel tom. Og lad nu være at nå livets maksimum. For vi er pro-klima, men anti-anti-klimax. Shake til et samba, og søg med os. Man kralder mere end skrald. Genbrug det nu. Genbrug det nu. Konserver, konserves. Indlåser skal bruges, men ikke smides ud. Et ansvarlig valg er en festival. Det er en farlig dag. En festival og et karneval. Hey, for alvor til Rio. Med krav er mere end svar. Gennembrug din tur. Gennembrug din nu. Konserver, konserver. Konserver lidt mere. For en dag skal prøve sig, så det ikke smides ud. Et ansvarlig valg er en festival. Ja, et ansvarlig valg er en festival og et karneval. Så tag et festival, festival.